Goddag fotografer og velkommen til tredje del af serien Studiefotografering for begyndere. I dag der står vi i studie 2, og vi skal snakke om, hvordan du kan afholde dit allerførste fotoshoot. Mit navn er Jonathan Haring, jeg er fotograf og arbejder for studiego.dk. Min model i dag, det er mannekingen her. Jeg vil fortælle, hvordan din model skal posere, hvilken baggrund du skal bruge, hvilken flashlamp du skal bruge og hvilke modifiers der skal på. Kameraet jeg vil bruge i dag, det er kameraet her, et Canon 1100D, som jeg har brugt i forrige afsnit til at vise, hvilke indstillinger du bruger. I forrige afsnit der brugte jeg også de ret billige flashlamper Ubao 400 watt, dem vil jeg også bruge i dag. Den første opstilling jeg vil vise jer, den er helt basic. Det jeg bruger, det er en enkelt flashlamp. Jeg har sat en modifier på. Det er en softbox. Den gør, at lyset det bliver blødt lidt ud, når det falder. Det rammer ikke helt så hårdt, som hvis du for eksempel havde en kop på din flashlamp, som giver et hårdere og mere kraftigt lys. Jeg stiller flashlampen her skråt over for min model, og jeg sætter den på cirka halv styrke. Softboxen her den er placeret lidt over min model. Jeg vil helst ikke have, at softboxen den skal skyde op i ansigtet nedefra, så vil det give lys under næsen og op i næseborene. Det vil jeg gerne undgå. Det jeg får ved at stille lampen her på siden af modellen, det er, at jeg får masser af lys her, og jeg får skygge på den anden halvdel af ansigtet. Og det er jo ikke kun lyset, men det er også skyggen, der laver et rigtig flot billede. Du skal også huske at spørge modellen, hvilken side modellen synes er pænest af han eller hendes ansigt. Så kan du vurdere, om du vil have lyset til at ramme venstre side eller højre side af modellen. Hvis din model for eksempel har langt hår, og det falder over den ene side af ansigtet, så er det ikke særlig smart at have lyset heroverfra, da det vil ramme ind på håret og give en grim skygge midt i ansigtet. Jeg vil gerne have, at min model står minimum 2 meter fra min baggrund. Det vil jeg gerne have, fordi at lyset skal ramme min model og ikke for meget af baggrunden. På portrætbilleder, der ønsker jeg, at min baggrund den bliver mørk, altså at der ikke er så meget lys på baggrunden. Det synes jeg er pænest til portrætter. Samtidig så undgår jeg, at hvis lyset og modellen står for tæt på baggrunden, at få nogle grimme skygger på baggrunden. Samtidig så kan man se en masse urenheder, hvis man får for meget lys på baggrunden. Baggrunden jeg bruger i dag, det er en grå canvas baggrund. Den er lidt stofagtig. De fleste fotografer de bruger papirruller og papirbaggrunden. De har en lidt mere jævn overflade end canvas de har. Til gengæld så er der en tendens ved fotografer til så snart at papirbaggrunden de bliver lidt beskidte, så klipper de en ordentlig luns af, i stedet for at rengøre billedet i for eksempel Photoshop. Og det er lidt en skam. Det er både dyre papirruller, og det er heller ikke særlig godt for miljøet. Fordelen ved canvas det er også, at rullen er lidt bredere, og i dag, hvor jeg ikke vil have lys på baggrunden, men kun på modellen, så har jeg heller ikke noget behov for at rengøre billedet efterfølgende i Photoshop. Jeg vil tage billedet med mit Canon 1100D, og jeg sætter indstillingerne. Lukkertiden den skulle være på 1/200. Jeg sætter blenden på 13, så sætter jeg ISO på 100 og hvidbalancen på flash. Alle de indstillinger, det har jeg allerede gennemgået i del 2 af serien. Min flashlamp, den sætter jeg cirka på halv styrke. Det er 4 på den her lampe her, der går op til 8. Objektivet, jeg bruger på mit kamera i dag, det er et Canon 24-70 mm. Nogle fotografer, de foretrækker at bruge primes, det vil sige, at de har en fast brændvidde, f.eks. 50 mm. Det gode ved primes det er, at de er billige i forhold til, hvor lavt du kan gå ned i blænde, ned til f.eks. 1,2 eller 1,4. Det har du ikke brug for i et fotostudie, hvor blenden den ofte er mellem 8 og 13. Så det er fint med f.eks. et standard kit objektiv, som man ofte får med kameraet. Jeg kan godt lide, at der er lidt zoom på kameraet, så jeg ikke behøver at gå frem og tilbage i mit fotostudie hele tiden, men jeg bare kan zoome ind på modellen, f.eks. hvis det er portrætter som i dag, og zoome ud igen, hvis jeg gerne vil have hele kroppen med. Du skal være opmærksom på, at hvis du har et amatørkamera, som det her det er, så er der en crop faktor. Det vil sige, at sensoren er lidt mindre. Det betyder, at du ikke får så meget med af billedet, men
kan sige, zoomer lidt ind på billedet. Hvis jeg havde sat objektivet her på et full frame kamera, så var der kommet mere med. Og så svarer den reelt til 2470 på et full frame. Men når du nu er på et crop kamera på det her, så skal jeg lige gange det op med 1,6. Det vil sige, at den reelle brændvidde på kameraet her med objektivet, den rent faktisk er på 38 til 112. Altså vi er tættere på. Det vil også sige, at du skal gå længere væk, hvis du skal have hele kroppen af modellen med for eksempel. På et Nikon-kamera der er crop-faktoren 1,5, for eksempel på et D3300. Når jeg skal tage et portrætbillede, som jeg vil gøre i dag, og jeg kigger i viewfinderen og skal tage billedet, så husker jeg at fokusere på øjet på min model. Jeg går også zoomer så langt ind på billedet, at jeg beskærer det her og her. Et portrætbillede, det er jo kun det her, jeg skal have med. Og hvis jeg zoomer for langt ud og får alt for meget med, så kommer jeg til at beskære billedet efterfølgende i Photoshop, og så kommer jeg til at miste noget kvalitet. Hvis du ønsker at have meget rum efterfølgende, så kan du bare hive billedet ud i Photoshop, og som i billedet her, så kan du bare male det sort, da baggrunden er sort. Det er ret simpelt. Jeg vil tænde for min flashlampe her, som står på 4, og jeg vil tage billedet her. Som du kan se, så giver det nogle rigtig flotte skygger her på den her side af ansigtet. Det kan jeg godt lide på et billede. Det giver noget personlighed til billedet. Det er jo både lyset og skyggen, der laver billedet. En anden ting, du kan gøre, det er, at du kan sætte lampen længere ud i siden. Og når du så tager billedet, så vil der være så meget skygge her, og din baggrund vil være så mørk, at det går i et. Og det kan også se ret fedt ud, og det er måske lidt mere eksperimentelt. Men det kan man jo prøve at lege med. Hvis du synes, at skyggen den bliver for voldsom, også selvom du har lampen her, så kan du bruge en lampe ekstra, og så er vi i gang i 2 lamper til den her opstilling. Du kan sætte lampen her, og så kan du skrue den på halv styrke i forhold til din primære lampe her. Og så vil du altså udjævne lidt af skyggen her. Rigtig meget med fotografi i studiet, det handler om skygger, det handler om lys, det handler om lige at stille lampen lidt anderledes, så skyggen lige falder lidt bedre, eller skrue en lille smule op for lampen. Det er altså virkelig detaljerne, man skal gå op i, når man står i et fotostudie. Og det kan man gøre, fordi at man har rummet til det, man har forholdene, i forhold til hvis man er ude på stranden, og det bare skulle gå hurtigt. Hvis man nu for eksempel havde valgt at skrue højt op for begge lamper her, altså det står på det samme niveau, så havde der ikke været nogen skygger på billedet. Det havde ikke været så personligt. Det havde mere lignet et skolefoto. Det kan man gøre, hvis man for eksempel vil have nogle billeder til en webshop, hvor det er vigtigt, at man kan se hele billedet, og der er lys over det hele. En anden opstilling, du kan lave, det er, at du kan beholde din primære lampe her, og så kan du sætte din sekundære lampe om bag din model. Jeg tager lampen her, der sidder en modifier på. Det er en stripbox. Den indsnæver lyset. Jeg vil gerne have, at der bare er en outline her. Så hvis din model havde noget pænt langt hår, så vil lyset skinne igennem håret, og det vil få det til at træde frem af den mørke baggrund. Jeg vil anbefale dig, at du hver gang du har taget et billede, kigger på billedet på dit kamera. I stedet for at bare knipse løs, som der er mange fotografer, der gør. De sætter en lampe, de tager 50 billeder, de kommer hjem, og de finder ud af, at lampen skulle måske lige have stået lidt herover eller lidt tilbage, fordi skyggen falder ikke helt rigtigt. Når du så har skudt dig ind, og du ved, at din lampe står helt rigtigt, så husk stadigvæk at kigge på billederne en gang imellem. Hvordan gør modellen sig? Kan hun stå lidt anderledes? Ser det godt ud? Har du nogle idéer? Lad være med bare at skyde dig ud af, fordi det får man ikke noget godt ud af. Hvis det er første gang, du står i et fotostudie, så vil du lære, at det faktisk er ret svært at skulle guide sin model, fortælle hende, hvordan hun skal posere, så hun ser godt ud. Derfor så er der også mange fotografer, der bare skyder det ud af. Måske tager 500 billeder på en time næsten. Og så håber de på, at der er et par gode imellem, hvor de lige har ramt den i øjet. Men med tiden der lærer du at ramme den i øjet, måske hver anden eller hver tredje gang. Du ved, hvordan modellen skal stå nogenlunde, du ved, hvordan lampen skal være. På den måde så kommer du hjem med måske 150 billeder, hvor 50 af billederne kan bruges. Din hitrate den er simpelthen større. Og så kan du tillade dig at være mere kritisk og udvælge de bedste af de 50,
frem for de bedste af måske 5 heldige billeder. Jeg vil klart anbefale dig, at du viser de billeder, du tager under din fotoshoot til modellen, altså direkte fra dit kamera. Der er desværre nogle fotografer, som er lidt generede ved at vise billederne direkte, fordi de selv ved, at de bliver meget flottere efterfølgende, når de har været igennem Photoshop eller Lightroom osv. Det er lidt en skam, fordi jeg synes, du skal vise billederne til din model, fordi sammen så kan I få nogle idéer til, hvordan billedet skal se ud. Det kan være, at det er første gang, du er i et fotostudie, og du ikke helt har nogen idé om, hvordan resultatet helt præcis skal være. Modellen kan måske give nogle indspark, nogle inputs, og samtidig så kan hun være lidt selvkritisk. Hvordan står jeg på det billede? Måske er det bedre, hvis jeg gør sådan der, og så videre. Det er et samarbejde mellem dig og modellen, når du er i et fotostudie. Lad være med at lade modellen stå fuldstændig i blinde, imens du skyder løs. Jeg har selv wifi i mit kamera, og jeg projiciterer billederne direkte op på computeren under mit fotoshoot. Så kan modellen følge lidt med, make-up-artisten kan følge med, hvis der er andre i studiet, kan de følge med, jeg kan følge med, hvordan ser det ud på en stor skærm. Og så bliver de jo lidt overrasket bagefter, når man kører det igennem Photoshop, og hvor meget der så er sket med billedet, og det er ret sjovt at se. Det var alt for nu, jeg håber det har været lærerigt. Jeg glæder mig til at se jer i næste afsnit. I mellemtiden så er I meget velkommen til at subscribe og skrive kommentarer og spørgsmål osv. Tschüss.